Hallo, alle sammen derude. Jeg vil lige sige en ting om ham der Makabaka Jolse der, mand. At du er en fucking kælling, du er, mand. Ja, totalt. Ja, totalt, mand. Fucking kælling. Du er svans. Du får et lille sår på læben med en eller anden perker, mand. Og så flipper du totalt ud, mand. Prøv lige at styre dig selv en gang, mand. Ja, slap af, mand. Det er lige til den lukkede, det der, mand. Og så den der film der, som du efterligner Fie Laursen i, mand. Ikke en skid, mand. Du fucking lyver. Ja, fuck dig. Fuck dig, det siger jeg fandme også, mand. Hvis jeg nogensinde ser dig, ikke, mand. Så giver jeg dig en high five for det, du har gjort, mand. Jeg synes fandme, det er godt gået. Men alligevel prøv at lyde lidt mere, som ikke du er bøsse, ikke? Det kan godt være, at du ikke er bøsse, men du opfører dig kraftedeme som en, mand. Svand, siger jeg til dig. Med respekt